Så er det på mandag, at jeg er halvvejs i mit program fra din kostvejledning.dk med Kenneth. Det glæder mig super meget til. Jeg glæder mig meget til at komme over mandag og vide, at, at man er over halvvejs, og man begynder at kunne se enden på det. Den første uge her, den er gået fint, som den plejer. Anden uge, jeg har været igennem her, den uge her, har gået super dårligt. Virkelig, virkelig skidt. Jeg har haft en masse personlige ting, og det er gået mig rigtig meget på, og jeg har været rigtig, rigtig ked af det, og i træls humør, og jeg synes, der har været rigtig mange ting, der har gået mig på, og det har selvfølgelig været ind og påvirke mine træninger, kost og bare hele en selv. Altså, man bliver bare træt. Jeg er udkørt den her uge. Den har bare været noget lort. Folk, de har gået mig på. Jeg er sikker på, at for mandag, så kommer det til at gå. Det kan kun gå meget bedre. Så jeg glæder mig til efter i morgen. Og jeg håber så meget på, at jeg er under de 60 kilo nu. Jeg har jeg træner rigtig meget. Det gør jeg. Jeg træner super meget. Jeg træner gerne 9 gange om ugen. Og de 9 gange består ikke bare af en halv time. Så Kenneth, han ringede til mig, og vi snakkede sammen, og vi snakkede om, hvor meget jeg egentlig trænede cardio. Og det var en del timer, og faktisk også flere timer, end jeg selv regnede med. Ja, det var faktisk ikke så godt. Selvom man skulle tro, det var super, at jeg gav den så meget gas. Men jeg får ikke nok mad til det. Så jeg får lagt ny kostplan, og skal faktisk have til at have mere mad. Det er okay. Jeg elsker mad, så det passer mig fint. Selvfølgelig er meget det samme, men bare lidt mere. Jeg tror ikke, jeg kan stoppe med at træne så meget, som jeg gør nu. Jeg synes, det er dejligt, og jeg er helt afhængig af det. Jeg synes, hvis jeg har en dag, hvor jeg tænker, ej, nu styrer du det også, og nu skal jeg lige. Så lige før man får dårlig samvittighed over, at man ikke kommer afsted, og har hele tiden i baghovedet, at oh nej, at så tager du bare det på, og men kroppen har også brug for at slappe af. Jeg ser frem til i morgen, efter Kenneth har været her. Jeg ser frem til at starte på en ny uge. Jeg ser frem til, at tingene kun kan gå fremad og gå opad, og jeg kan stoppe og være glad og gå på arbejde og være glad, og der er bare være rigtig, kom i det gode humør, jeg plejer at være i, fordi jeg har sgu været helt i kulkælderen, og det har været hele ugen. Jeg har været utrolig ked af det. Der er nogle folk, der skuffer en, som man egentlig holder af, så det sådan er livet bare en gang imellem, og derfor har jeg valgt, at nu må jeg bare være en smule mere egoistisk og tænke på mig selv og sætte mig selv i første prioriteten. Det er det her, jeg gerne vil, og det er det, der er mit mål. Det mål, jeg har, det skal jeg bare nå. Så kan det ikke hjælpe noget, at jeg kommer så langt herned igen, fordi så når jeg sgu aldrig målet. Jeg bliver bare nødt til at tænke positivt. Det kommer man altså længes med. Jeg tror, man skulle ryge ned på et eller andet tidspunkt, og det gjorde jeg den her uge. Jeg håber, det er sidste uge, og det ikke sker igen. Jeg laver en ny video der, hvor igen om 14 dage, og næste weekend skriver jeg, hvordan det går med træning og kost, som jeg gjorde for i weekend. Så man kan følge lidt med i, hvad der sker, om jeg holder det. Så det var det, jeg havde at fortælle.